Okay, hej og velkommen til min YouTube-kanal The Shadow Gamer, eller Dansk Shadow Gaming hedder det. Nå, men her på kanalen spiller Minecraft, så snart jeg har fundet ud af, hvordan den ikke lægger mig optager. Så spiller jeg gameplays, og så Steve-spil. Og jeg må meget gerne adde mig som venner på Steam. Jeg hedder Sniffy McLeafy. Jeg skriver det ned i description. Men det var det. Ja, som sagt, det var min første video. Eller, det har jeg faktisk ikke sagt, men det er min første video. Og jeg hedder The Shadow Gaming. Eller Dansk Shadow Gaming hedder jeg. Her. Det var det. Ja. Hvad er med at sige? Husk at like, subscribe og kommentere, hvis I kunne lide videoen. Ja. Vi ses snart igen. Hej hej.